Er du træt af drama i dit liv? Altså der, hvor du indimellem kommer til at føle dig som et offer, hvor du er magtesløs og ikke synes, du kan komme ud af en situation, eller ikke ved, hvad du skal gøre? Eller er du i drama med, at du føler, at du skal redde andre og hjælpe andre, også selvom du måske slet ikke har kræfter til det? Eller er du den, der bliver rasende og vred og skælder ud, og bagefter så bliver du så ked af det? Altså de der dramaer, som jo er beskrevet i sådan en model, som jeg har stødt på for mange år siden, i form af dramatrekanten, og som rigtig mange kender, og som man også anvender inden for psykoterapi, og specielt transformationspsykologien. Så for flere år siden, så tænkte jeg, hvis jeg ikke skal blive ved med at cykle rundt i den, fordi det er det, der kommer til at ske, at man skifter roller med dem, man nu er i relation sammen med, og dem, som man skaber de her dramaer sammen med. Hvad gør jeg dog i stedet for? Og ud af det er der så kommet en ny trekant, som jeg har valgt at kalde samskabertrekanten. Og fordi i den er der fred og ro, og samskabelse, en helt anden energi. Så jeg tog simpelthen de 3 roller og kiggede på, hvad i stedet for at være offer, hvad gør jeg så? Og det blev til, at så skulle jeg tage ansvar for mit liv og alt, hvad der sker i mit liv. Og jeg er også af den overbevisning, at alt, hvad der sker i min yderverden, det spejler noget inde i mig. Så det er virkelig at tage ansvar for, hvad der sker, og kigge på det, og på den måde blive klogere på, hvad er det, der bor inde i mig, som gør, at jeg har været i den her offerrolle. I stedet for at være redder, hvad skulle jeg så? Så blev det til at være et kærligt vidne. Så jeg kan iagttage, hvad sker der, både inde i mig, og være et kærligt vidne til mig selv, og alle dem, der nu er omkring mig. Og et kærligt vidne er så meget til stede i sig selv, og ved, hvornår er det, jeg skal hjælpe, fordi det kan være, at der bliver bedt om det, eller hvornår er det, jeg bare skal være et kærligt vidne, og ikke gøre noget. Og også i forhold til at mærke efter ind i sig selv, et kærligt vidne til sig selv, hvor har jeg kræfter lige nu, så man også bliver i stand til at sige nej. Krænkeren, det blev til det her ord, som dækker en hel masse, at være assertiv. Og at være assertiv, det betyder, at jeg er fuldstændig tro over for det, der er sandt for mig, altså min virkelighed. Samtidig med, at jeg respekterer den andens sandhed, eller perspektiv, eller mening, som jo kan være fuldstændig forskellig fra min, men alligevel har respekt, fordi vi opfatter jo livet forskelligt, og den samme situation kan vi opfatte fuldstændig forskelligt. Så det at være assertiv betyder at have respekt for mig selv og respekt for den anden, og så skal vi gerne finde en win-win-løsning. Måske kan vi det, eller også så kan vi konstatere, at det kan vi ikke. Og så er det ikke det, vi måske skal samskabe. Så skal vi gå en anden vej. Så at skifte, og det her skift, det er, det kan lyde så nemt, men det er det jo også, når man bare siger det med ord. Men det at ændre fra sådan nogle gamle mønstre, som der ligger i at være i dramatrekanten, det kan kræve noget terapi. Det har det gjort for mig, og jeg har også hjulpet mange i min klinik, fordi det der kan ske, eller det der oftest er, det er jo en overlevelsesstrategi, at for eksempel være redder. Det har man fundet ud af som ganske lille, at det er rigtig godt, hvis jeg hjælper min familie, fordi de er lidt belastet måske, eller jeg får kærlighed, hvis jeg laver noget, hvis jeg pleaser, hvis jeg er en god pige, og det gav på det, så fik jeg måske noget kærlighed. Og det bliver man bare ved med, indtil man måske bliver helt udbrændt og finder ud af, at det går ikke mere i den facon. Men der kan være enormt meget modstand på at slippe de her overlevelsesstrategier, de her roller, fordi kroppen bliver simpelthen bange for, han har lyst til at sige at dø, hvis jeg slipper det her, som jeg har overlevet. Det har været min overlevelsesstrategi. Så det er at få hjælp til at møde den modstand og få det forløst, så man kan give slip
eller ændre, transformere rollerne til noget nyt og komme i en ny tilstand, hvor der er meget mere fred og ro. Det er det, jeg kan tilbyde hjælp til i min klinik. Så jeg bor på Tåsinge, men vi kan også mødes online. Så du er velkommen til at kontakte mig.